forskel. Men der, hvor forskellen er, Martin, det er i vægtfordelingen i bilen, hvor meget der ligger i bagenden og i forenden med 40-60%. Inden vi går videre, skal vi lige se, om der er sket noget alvorligt her på billederne. Lad os lige prøve at se. Åh, oh, for pokker det her, der ryger helt bagenden af. Det er et dæk, der eksploderer. Det er simpelthen hele slidfladen af dækket, der slipper dækkasserne eller dæksiderne og ryger op og river stort set hele bagenden af. Og nu kan jeg se, at der også brand i det der. Det er en Courage C65 Ford. Det er Paul Belmondo Racing-teamet, det er galt med i LMP2-klassen. Og Martin, det der, det må være dybt, dybt ubehageligt som kører og rende ind i sådan en her. Det er frustrerende, og det er meget, meget ubehageligt at køre med. Du kører med så høj hastighed. Jeg kan se, du er formentlig på Mulsanne langsiden, hvor de kører godt over 300 km i timen. Og så slipper dækket bare lige sådan der, og som kører aner du ikke, hvad der er sket, for det går så hurtigt, at du når faktisk slet ikke at opdage, at det faktisk er for sent. Ja, det er simpelthen dækket, som ryger op og slår hele bagenden af. Det er simpelthen, du har dæk siderne, og så har du selve trædefladen på dækket øverst, og det er jo samlet et sted, og det er den åbning i den flade, der lige pludselig åbner sig. Det kan være varmen, det kan være slitage, det kan være en lille punktering, der er kommet i dækket måske, som gør, at det lige pludselig bare åbner i den roterende kraft. Og det når at ske så hurtigt, så det opfanger du slet ikke.